Velkommen til Speditør TV. Mit navn er Bent Friis fra Danske Speditører Nord. Der sker rigtig meget på uddannelsesområdet i speditionsbranchen i disse år. Derfor har jeg inviteret uddannelseschef Jakob Størling i studiet, så han kan fortælle om de mange spændende uddannelser, som danske speditører tilbyder. Se med her og bliv inspireret. Kan du først fortælle helt overordnet om de forskellige uddannelser og hvem de henvender sig til? Vi har et bredt program eller et bredt udvalg af uddannelser på Speditørskolen, målrettet speditører. Og det er fra eksamineret speditør og akademiuddannelse over i diplomuddannelse inden for transport og spedition. Og yderligere har vi så også en 12 diplomuddannelse, som er målrettet de medarbejdere i branchen, som arbejder inden for toldområdet. Og sidst men ikke mindst noget, som er yderst vigtigt, synes vi, ledelsesuddannelser. Så vi har også et stort fokus på uddannelse af ledere i speditionsbranchen. Hvem henvender eksamineret speditøruddannelsen sig til? Eksamineret speditør består af 5 fag, hvoraf de 4 er erhvervsakademifag, det vil sige, at de giver ECTS-point, og derved er det en merkonomuddannelse. Fagene er erhvervsøkonomi og økonomistyring i praksis, og så er det transportjura og transport warehouse management. Og de 4 fag giver en god balance mellem økonomisk viden og faglighed, og så selvfølgelig den transportfaglige faglighed, som vi skal have her i branchen. Og ydermere er der så også faget spedition, salg og service, som er et fag, der ikke giver ECTS-point, men er som en del af eksamineret speditør. Uddannelsen henvender sig til alle folk, der arbejder inden for transportbranchen med spedition, logistik. Og det kan være folk, som kommer direkte fra et elevuddannelsesforløb og er nyuddannede eller færdiguddannede elever. Men det kan også være folk, som har arbejdet nogle år efter endt elevuddannelsesforløb og har lyst til at videreudvikle og videreuddanne sig og få noget større viden inden for branchen eller inden for faget. Så det er en bred målgruppe, hvor man bliver løftet på et højere niveau, end elevuddannelsen er i dag. Er det et krav, at man har gennemgået Danske Speditørers elevuddannelse for at deltage? Det er ikke et krav, at man har taget elevuddannelsen. Det er et krav, at man har en gymnasiel uddannelse bag sig. Det vil sige, at man har taget en STX eller en HHX eller HTX, HF og EUX uddannelse, altså en gymnasiel ungdomsuddannelse. Det er kravet for at komme ind på eksamineret speditør. Hvilke muligheder giver det at tage en eksamineret speditøruddannelse? Jamen, den giver jo muligheder for deltageren selv i at blive dygtigere til at udføre sit arbejde, til at blive en dygtigere speditør og klare de faglige udfordringer, som er i arbejdet. Men det giver også muligheden for, at man kommer foran og dermed kan bidrage med nogle større ting over for virksomhedens kunder qua sin viden. Uddannelsen eksamineret speditør, hvordan er den placeret i det offentlige uddannelsessystem? Eksamineret speditør er en merkonomuddannelse. Det vil sige, at den består af 40 ECTS-point, og det er det første skridt på uddannelsesvejen inde på erhvervsakademi-niveau. Og efterfølgende kan man så tage en akademiuddannelse, som er 60 point i alt. Det vil sige, at ved eksamineret speditør har man 2/3 af en fuld akademiuddannelse. I har en speciel 12-uddannelse. Hvad består den i? Vi har en 12-diplomuddannelse, vi laver i samarbejde med SKAT. Den består af 4 moduler. Et indledende modul, 12-opgaven, og derefter er der 3 moduler, import-eksport, tarifering og varekundskab og 12-værdi. Så alt i alt 4 moduler, hvor man kommer hele vejen rundt omkring tolderområdet og det arbejde, der er i det. Uddannelserne er udviklet med SKAT. Vil det sige, at de også er tilrettet efter den nye toldkodex, der træder i kraft 1. maj 2016? Alt det faglige indhold på 12-diplomuddannelsen er blevet justeret i henhold til det nye toldkodex, som blev indført her per 1. maj 2016. Så alt materiale og undervisning vil være på baggrund af de nye regler. Du nævnte, at man også havde 2 lederuddannelser. Hvad indeholder de, og hvad går de ud på?
Vi har udviklet 2 lederuddannelser på 2 forskellige niveauer. Den ene er en praktisk lederuddannelse, som er for folk, der ikke har nogen formel lederuddannelse bag sig, men sidder med et ledelsesansvar i dag. Og for personer, som måske godt kunne tænke sig at dygtiggøre sig inden for ledelsesområdet og få nogle værktøjer til at blive dygtigere som leder over for medarbejderne. Den anden lederuddannelse, vi tilbyder, er en akademilederuddannelse, som er et 2-årigt uddannelsesforløb, der foregår på Erhvervsakademi Kolding, hvor at man gennemgår 4 forskellige temaer over den her 2-årige periode. Og det er en uddannelse på et lidt højere fagligt niveau, og er for folk, som har en større erfaring som leder, og eventuelt kombineret med en anden lederuddannelse i forvejen. Hvis jeg nu sidder som uddannelseschef i en virksomhed og gerne vil tilrettelægge uddannelserne for mine medarbejdere, hvordan kan jeg få mere viden om, hvad jeg skal gøre? Vi forsøger i Danske Speditører at have så mange oplysninger og kommunikere så meget ud som overhovedet muligt til alle medlemmer omkring de her uddannelsesmuligheder, der findes. Så vores hjemmeside, vil jeg sige, www.das.dk, og gå ind under Speditørskolen, står der udførlige forklaringer på alt, hvad vi tilbyder. Men selvfølgelig er vi også til stede fysisk, så alle er velkommen til at komme forbi eller ringe eller skrive til os. Så skal vi oplyse og hjælpe så godt vi overhovedet kan med de tilbud, vi har. Hvis jeg som medarbejder sidder og spekulerer på, hvilken uddannelse, der passer til mig, kan man så ringe direkte til uddannelsesafdelingen og forrådet? Alle er altid velkommen til at ringe eller skrive. Vi får masser af henvendelser fra medarbejdere i branchen, som har helt specifikke spørgsmål på, hvad de skal gøre, hvad de har lyst til at gøre, men også hvad de har taget uddannelse i forvejen, om de kan få merit inde på nogle af vores uddannelser, og hvis de gerne vil ende med en HD eksempelvis, hvordan de så bedst kommer i gang med et forløb, som kan ende med HD i Supply Chain Management eksempelvis, som der er nogen, der gerne vil. Og så hjælper vi og rådgiver selvfølgelig alle, der ringer ind eller skriver.